Hej, det er Anders Saustrup. I dag vil jeg gerne vise dig en konkret case på indholdsmarkedsføring med infografik. Så det her er altså en helt konkret sag, hvor jeg kommer til at vise, hvordan vi har skabt den her infografik for en kunde, hvordan den er blevet markedsført og hvilke resultater det har givet. Lad mig lige starte med at sige helt kort, hvad indholdsmarkedsføring er og hvad en infografik er. Indholdsmarkedsføring det er også det, som kaldes content marketing, og nu om dagen der bliver der talt utrolig meget om det, at i stedet for at lave push marketing, hvor man går ud og fortæller folk, køb nu, det er billigt, så skal man lave inbound marketing eller content marketing, hvor man ligesom laver det indhold, som folk har brug for, og når de så finder det indhold, jamen så brander det en som firma, og de kommer ind og kommer tættere på en købsbeslutning, stille roligt i en salgstrakt. Når vi går ind i det her konkrete eksempel, så vil det være ganske klart for dig, hvad det betyder det her med Content marketing, indholdsmarkedsføring og det her med, at folk finder dig i stedet for, at du går ud mod dem. Og det andet ord, som vi skal forstå her, det er infografik. Infografik, det er simpelthen en, en grafik, som på en eller anden måde illustrerer eller beskriver en proces eller en række tal eller noget af den stil. Så den traditionelle infografik, den handler om at illustrere en masse tal, så de bliver mere overskuelige og, og man bedre kan se forholdene mellem tallene og den slags ting. Det, som vi arbejder med, er typisk mere procesorienteret, hvor vi prøver at beskrive et koncept eller en proces eller nogle regler eller et eller andet kompliceret, som man aldrig ville kunne tykke sig igennem i en stor artikel, men hvis man ser det grafisk fremstillet, så bliver det overskueligt og interessant at læse det. Godt, lad os komme i gang med den helt konkrete sag her. Det første, som er vigtigt at forstå, det er, at man kan gøre det på flere forskellige måder, sådan noget indholdsmarkedsføring. Og de forskellige måder at gøre det på er sådan set alle sammen vigtige. Altså man kan lave, en simpel indholdsmarkedsføring det vil være for eksempel at skrive en artikel, der svarer på et spørgsmål. Så når folk de stiller sig selv det her spørgsmål og stiller det her spørgsmål til Google, så har man en artikel klar, at svarer på det, og dermed hjælper man folk. Den måde, som vi arbejder med indholdsmarkedsføring på, er specielt, fordi vi går efter at ramme nogle flere mål på en gang. Vi vil gerne have et resultat, som afspejler sig både i at have indhold klar, når folk skal bruge det. Vi vil gerne have branding over for pressen, vi vil gerne have branding over for potentielle kunder, og vi vil også gerne have henvisninger på internettet, altså links fra troværdige hjemmesider. Kunden i det her tilfælde er AB-gruppen, som lever af at formidle byggeopgaver fra de danskere, som har brug for byggeopgavernes udførelse til de håndværksvirksomheder, som skal udføre dem. Vi er lykkedes med den her kampagne, at øh, dels skabe branding hos kunderne, og dels skabe branding hos håndværkerne. Samtidig med, at der er kommet en masse presse, og der er kommet en masse interessante relationer med det offentlige, samt en hel masse virkelig interessante links og henvisninger fra internettet, som både giver hvad skal man sige, troværdighed til sitet, og som også giver masser af trafik. Jeg skal nok vise dig nogle helt konkrete eksempler på resultaterne af den her kampagne til sidst i udsendelsen. Men til at starte med, så lad os prøve at se på, hvordan processen har været, hvad det er, der rent faktisk sker i den her produktionsproces, altså noget indhold og markedsføringen af indholdet bagefter. Det starter selvfølgelig med en beslutning om, at kunden gerne vil lave den her slags indhold. Og i den beslutning der er det værd at nævne, at der ligger jo ligesom også en langsigtet strategi hos kunden i, at hos AB-gruppen vil de gerne være kendt som nogen, der laver godt indhold. og Altså både kendt i pressen og kendt øh, over for deres leverandørgrupper og over for deres kundegruppe. At de ligesom med tiden bliver mere og mere kendt for at være dem, der leverer lækkert indhold inden for deres branche. Det næste skridt er en brainstorm, hvor vi simpelthen sammen med kunden vender alle de muligheder, der er for øh, emner for indholdet. I det her tilfælde, der kom kunden AB-gruppen selv med en forrygende idé, og det var at lave en infografik om håndværkerfradraget. Håndværkerfradraget hedder også boligjobordningen og servicefradraget. Det, der var ved at ske, det var, at politikerne planlagde at vedtage en forlængelse eller en genopstart af håndværkerfradraget. Og det vidste pressen, og det vidste AB-gruppen og alle andre også. Så vi gjorde egentlig det, vi besluttede os for at lave en forklarende infografik om det kommende håndværkerfradrag, allerede inden at det var blevet vedtaget, at det skulle fortsætte. Og i den her brainstorming-fase, det, det, som man meget vurderer idéerne på, det er dels om man kan lave, altså om konceptet ligesom er interessant nok til, at man kan lave en hel grafik om det, er håndværkerfordrejet for eksempel kompliceret nok og spændende nok til, at det er værd at lave en grafik om det. Men man overvejer også, om, om, der ligesom er nogle steder at sende det hen, det her. Altså om der, om der er en målgruppe for, for, den grafik, er der hjemmesider nok, som er interesseret i det, som skriver om det, som burde skrive om det, eller er der ikke nok sider, som interesserer sig for det. Og der vurderede vi altså, at ideen med håndværkerfordraget ville fungere godt. Der vil være masser af hjemmesider, som skulle skrive om det. For eksempel pressen ville skrive om det, så snart forlængelsen skulle blive vedtaget. Men der er også mange andre interessenter i håndværkerfradraget. Der er alle håndværkerne, som tilfældigvis også er leverandører for AB-gruppen, og derfor vil være fint at kunne hjælpe med en infografik. Der er alle de her økonomiske sider, der er også kommuner og håndværksforeninger og fagforeninger og mange andre, som har interesse i, at det her håndværkerfradrag det bliver markedsført så godt som muligt, så flest muligt danskere forstår det og bruger det. Alle er interesserede i at få gang i forretningen og gang i beskæftigelsen. Jeg sagde før, at det også var vigtigt, at grafikken beskrev noget, som var kompliceret nok til, at det var interessant. Og der var vi faktisk lidt i tvivl med håndværkerfradraget til at starte med, om, om, det var interessant nok og svært nok at forstå til, at det var det værd at lave en grafik om det. Det skal jo ikke være sådan, at man laver en grafik, der er meget kort og meget enkelt, fordi så kunne man lige så godt bare have skrevet et afsnit tekst, og så havde man forklaret det hele. Vi skal gerne derop, hvor vi har en grafik, som beskriver noget stort og kompliceret, som er så stort og kompliceret, at for eksempel en journalist ikke kunne overveje at skrive det hele ned selv i stedet for, fordi journalisten så vil vide, at der vil ikke være læsere til det simpelthen. Det er der hvor det begynder at blive interessant at lave en grafik, som, som kan illustrere det hele, og hvor journalisten ikke skal spekulere på, om han burde have skrevet artiklen selv, for det, det, det kan simpelthen ikke komme på tale med så stort et emne. Da vi kiggede på håndværkerfradraget, der var vi som sagt i tvivl, fordi det lød umiddelbart ret simpelt. Man sparede 30% cirka på skatten, og man kunne trække 15.000 kroner fra til håndværksarbejde, altså arbejdsløn. Men da vi så begyndte at kigge lidt dybere i det, så fandt vi hurtigt ud af, at der var masser af detaljer, som var svære at forstå. Der var masser af uafklarede ting, som man ikke lige kunne læse til på nettet, og som man måtte undersøge med skat og med andre kilder, for at få konkrete og specifikke svar på alting, så vi til sidst står tilbage med en grafik, som forklarer det her håndværkerfordraget fuldstændig i dybden, og alle kan finde svar på alle de ting, de, de måtte have spørgsmål til omkring det her fradrag. Så på den her opgave, der startede vi sådan set med et ret simpelt manuskript til, hvad der skulle stå i den her grafik, og så borede vi ellers i alle punkterne, indtil vi ligesom havde fået dem udtømt, og følte, at der var svar på spørgsmålene ordentligt og i dybden, når der ikke var nogen antagelser. Det hele det var fakta. Næste skridt er så at vælge en grafisk designer, som kan hjælpe med at lave selve grafikken. Og der valgte vi at bruge Lene og Vinter fra Kort Sagt, som jeg har arbejdet sammen med mange gange, og som er fantastisk dygtig til at få illustreret de her grafikker på en måde, så de virkelig giver mening og har den seriøsitet, som skal til, før sådan en kampagne her kan fungere. Lene går så i gang med det grafiske arbejde. Og det er klart, at der sidder hun ikke med det helt alene. Det er frem og tilbage med revisioner og forslag og holdninger imellem AB-gruppen og jeg og Lene, indtil vi ligesom synes, at beskrivelsen, den grafiske beskrivelse af det her manuskript er perfekt, så det hele giver mening og er overskueligt, nemt at forstå. Når du ser grafikken her, så kan du se, at det er en lang grafik. Det er en grafik med mange sektioner og meget indhold i, og det gør som sagt ikke noget, at det er en kompliceret ting, man prøver at forklare med sådan en grafik her. Til sidst i grafikken, der kan du se, at der er kildehenvisninger, og det er en god tradition, når man laver infografik, at man henviser til de kilder, man har sine data fra, og de kilder skal selvfølgelig være troværdige og relevante. Det er en vigtig detalje at lægge mærke til, når man kigger på en infografik i forhold til en anden klassisk måde at lave sådan noget i markedsføring på, som er de her speed drawing tegnefilm, at med infografikken, der er det, det er lidt mere akademisk typisk på grund af, af de her kildehenvisninger. Det er sådan meget fakta-baseret, hvor den anden øh, form for markedsføring øh, eller indhold er mere, hvad skal man sige, der er mere stil over den, øh, så er det her lidt mere akademisk måske. Godt, så grafikken den er blevet sendt frem og tilbage en masse gange, og til sidst er den fuldstændig klar. Vi har lavet en grafik over, hvordan håndværkerfradraget bliver. Nu kommer dagen så, hvor politikerne har forhandlet færdigt og offentliggør det nye håndværkerfradrag. Og som du sikkert nok har regnet ud, så har de ikke lavet det præcis, ligesom de sagde, de ville lave det. Fordi der har været forhandlinger. Og det vil sige, at der er nogle ændringer i, hvordan fradraget fungerer, som er helt nye. Så vi kommer på arbejde den morgen, hvor beskeden er gået ud, hvor grafikeren Lene kaster sig over og laver de sidste ændringer, så vores grafik svarer 100% til det nye fradragsregler. Selvom det selvfølgelig var lidt stressende for os den morgen, hvor vi pludselig opdager, at håndværkerfradraget er vedtaget, og vores grafik ikke svarer overens med håndværkerfradraget, jamen så var det alligevel en rolig situation, fordi vi vidste, at vi var meget mere velforberedte end alle andre fordi vi havde allerede en grafik klar, der skulle bare laves nogle få ændringer. Og det betyder, at på det tidspunkt, hvor grafikken op i formiddagen er tilpasset til den nye situation, de nye specifikke regler, og vi sender den til journalisterne, så er vi langt foran alle andre, der måtte have samme tanker. Herefter går arbejdet simpelthen i gang med at informere de journalister, der allerede har skrevet om håndværkerfordraget, om at vi har en grafik, som er en god ressource det er der mange måder at gøre på, og, i bund og grund så handler det om at sende en e-mail, som er præcis og kort og kontant, og som giver dem de oplysninger, de har brug for, for at tage stilling til det her. Når vi har sådan en grafik eller sådan et stykke indhold, som, som bare er rigtig godt og er rigtig grundigt, så er der ikke det store salgsarbejde i det i virkeligheden, fordi indholdet sælger sig selv. Det er mere et spørgsmål om bare at få folk til at se på det, og derefter så øh, få dem til at, at overveje, om det er en omtale værd det indhold her. Det, der så skete faktisk på den dag, det var, at journalisterne modtog det her indhold rigtig flot. De var imponeret over det, og de ville gerne omtale det og henvise til det på deres hjemmesider, når de havde skrevet artikler om håndværker fra daget. Så vi kom i TV2 Øst og TV2 Bornholms hjemmeside, øh, Industriens Dagblad, Business.dk og politiken og det er klart, at den slags både links og omtale er utrolig interessant. Det giver en masse trafik, og det er selvfølgelig også relevant trafik, fordi det handler om håndværkerfradraget, og folk, der læser en artikel på politikken om håndværkerfradraget, kan så komme over til tre byggetilbud og læse mere specifikt om håndværkerfradraget. Det er en rigtig god situation. Et andet element i markedsføringen af det her indhold var så at kontakte alle de håndværksvirksomheder, som var i AB-gruppens netværk. Og det er mange, de fik simpelthen en e-mail med en oplysning om, at den her grafik var der, og de var velkommen til at bruge den på deres hjemmeside til at forklare deres kunder, hvordan de let og elegant kan bruge håndværkerfradraget, når de skal bestille byggeopgaver. Som du kan høre, så er det simpelthen et spørgsmål om, at vi giver en decideret hjælpende hånd eller en gave til leverandørerne, som arbejder sammen med AB-gruppen. Så det er en rigtig god ting på mange måder. Der var også en masse håndværkere, som valgte at henvise til grafikken på deres hjemmeside, og det er selvfølgelig også en god ting på mange forskellige niveauer. Næste skridt var at bruge Google til at finde ud af, hvem der ellers har skrevet om håndværkerfradraget tidligere, måske det gamle håndværkerfradrag, og kontakte de her hjemmesider for at foreslå dem, at de opdaterer deres informationer og måske omtaler vores ressource, som er så grundig som noget kan være ud af det arbejde, der kom der for eksempel omtaler og henvisninger fra andelsboligforeningernes fællesrepræsentation, brancheforeningen for danske byggecentre, Billige VVS, Ældresagen og flere andre interessante steder. Ministeriet for by, bolig og landdistrikter var endda så venlige at henvise til vores grafik fra deres Facebook hjemmeside. Vi har også valgt at vise vores grafik til de danske kommuner og de danske erhvervsforeninger og erhvervsråd. Og her er den også blevet rigtig positivt modtaget. Der er faktisk omkring en halv kommuner, som har valgt at omtale grafikken og henvise til den på deres hjemmesider. Mange viser den også direkte på hjemmesiden. Og det samme gælder erhvervsforeningerne, som også har modtaget grafikken utrolig positivt. Nu spørger du måske dig selv her til sidst, jamen hvordan kontakter man de her beslutningstagere på aviser i kommuner osv. Og det korte svar det er, at man som regel når længst med meget korte og simple e-mails. I stedet for at sende en kæmpe stor e-mail med en lang forklaring, så er det bedre med en kort e-mail med et hurtigt spørgsmål, som er let at svare på for beslutningstageren, og man derefter kan skrive et spørgsmål frem og tilbage to-tre gange mere, inden man er helt på plads og har aftalt, hvad det er, der skal ske. Og et andet vigtigt element, det er selvfølgelig, at når en beslutningstager skal tage stilling til, om en grafik den fortjener en omtale, så kan det være vigtigt for vedkommende at vide, om andre har valgt at omtale den, og dermed ligesom sagt god for den i en eller anden udstrækning. Så det er et vigtigt element at have med på et tidspunkt i processen også. Det var ordene om den her indholdsmarkedsføringskampagne omkring håndværkerfradraget. Hvis du har nogle spørgsmål, så er du velkommen til at stille dem lige i kommentarerne herunder, og så vil jeg glæde mig til at svare på dem.